Jeg hedder Bjarne Schubert, og jeg er certificeret hypnotisør og hypnoterapeut. Og jeg skal nu fortælle dig lidt et par minutter om, hvad det er, der gør, at en hypnose virker, hvorfor det virker så godt. Og det er der en helt speciel grund til. Fordi hypnose virker kun godt, hvis du er tryg, og hvis du er afklaret med, hvad hypnose er, og hvordan det virker. Hvordan vores sind virker. Hvad det er, der får det hele til at virke. Fordi uden det, så virker det ikke. Det vil sige, at du skal være helt afklaret, du skal være tryg, du skal være sikker, du skal være i kontrol over, hvad det er, der sker, således at du ikke behøver at være, du skal ikke være på vagt, du må ikke være på vagt, fordi kun når du er på vagt, så er det paraderne op, og så virker det ikke. Så virker den her selvhypnose ikke. Fordi selvhypnose er, hvad det er. Jeg kan ikke tvinge noget ned i dig. Jeg kan ikke tvinge dig til at lukke øjnene. Jeg kan ikke tvinge dig til at slappe af. Det er kun, hvis du accepterer at slappe af, at lukke øjnene og antage alle de forestillinger, som jeg giver dig, alle de overbevisninger, som jeg vil fodre ind i din underbevidsthed, som vi skal ændre sammen på den kontrakt, vi laver. Først da virker det. Og der er ingen, der overhovedet kan få mig til at tvinge dig til noget som helst. Jeg kan ikke lokke dig til noget som helst. Jeg kan ikke lokke noget ud af dig. Jeg kan ikke gøre noget som helst ved dig, som du ikke selv vil. Hvis du ikke accepterer det der foregår, kan du til enhver tid rejse dig op og gå den vej. Og det er du fuldstændig din frie ret til. Så derfor er det meget vigtigt, at du lige lytter. Du lige bruger et par minutter på den her video, og eventuelt skriver nogle spørgsmål ned, eller skriver de spørgsmål ned, du måtte have, når du hører videoen. Du kan altid høre den igen og igen. Men er lige klar over, hvad det er, du vil spørge om, når vi mødes. Fordi så på den måde, så kan vi spare en hel masse tid og hurtigt komme i gang med det vigtige, nemlig at du ændrer dine tanker, dine følelser eller dine handlinger, som du ønsker. Det er dit mål, vi går efter, ikke mit, men vi går efter dit mål, det gør vi sammen. Så måske tag lige et par minutter, eller et minut til at hente et stykke papir og en blyant, så er du klar til at gennemgå videoen. Vi ses lige om lidt. Se, for at forstå, hvorfor hypnose virker, så er det vigtigt at vide, at vi egentlig har 3 sind. Vi har det bevidste sind, vi har det underbevidste sind, og vi har det ubevidste sind. Så for lige at starte med det ubevidste sind, det allernederste, allerlaveste af vores sind, så kan jeg fortælle lidt om, at det er det, der styrer vores immunforsvar, vores indre organer, lever, nyrer, hjertefunktionen af øjet, blinker osv. Så der er mange af de små, primitive, men meget nødvendige funktioner. Det tager det ubevidste sind sig af. Så op i det bevidste sind, det er der, vi har vores tanker, det er der, hvor vi har vores korttidshukommelse, og det er der, hvor vi har vores vilje. Det vil sige, at vi tager konstant beslutninger, om vi skal bukke os ned, om vi skal gå den ene eller den anden vej, hvad vi skal have til middag i aften. Alle beslutninger ligger oppe i det bevidste sind. Det er det rationelle sind, det er det, der skal give grund til, at vi gør noget. Vi gør et eller andet af en årsag. Det er det bevidste sind, der styrer og bestemmer det. Se nedunder. Imellem det bevidste og det ubevidste sind har vi så det underbevidste. Og det er faktisk det sind, som giver os alle problemerne. Du kan tænke på det underbevidste sind som det sted, hvor alle vanerne er lagt. Alle dine vaner, som du har tillært dig igennem et helt liv, de ligger spillet ind som på en computer, på en harddisk, dernede i det underbevidste sind. Der ligger vores ego, vores identitet. Det er det sted, hvor vores selvopfattelse ligger. Hvordan vi opfatter os selv. Om vi opfatter os selv som tykke eller tynde, som succeser eller fiaskoer, som ryger eller ikke ryger, det ligger nede i det underbevidste sind. Se, det underbevidste sind har til formål, og det har det faktisk haft lige siden du blev født, at skabe dig tryghed og sikkerhed. Det vil sige tryghed og kontrol med dine omgivelser. Det er det, som det underbevidste sind har som primær opgave. Nu kan man selvfølgelig sige, at alle de 3 sind har til opgave at beskytte dig mod fare. Alle mulige farer, om det er indbildte eller reelle farer, det er ligegyldigt. Alle farer vil de her 3 sind prøve at beskytte dig imod. Se,
Det underbevidste sind har desværre en lille uheldig egenskab. Uheldig, fordi det er faktisk en ret god egenskab, at den kan holde fast i en overbevisning. Den kan holde fast i en overbevisning om, for eksempel at edderkopper er farlige, eller tiger er farlige. Det er en meget god ting at holde fast i, hvis man en dag skulle møde en tiger. Så behøver man ikke hver gang stå og vurdere og beslutte, om det nu er en tiger, hvor langt dens tænder er, osv. Nej, det er en lynhurtig refleks, der kan komme frem, som så går til de her nervecentre i hjernen, som producerer noget adrenalin, som kan få dine ben til at styrte afsted i den rigtige retning, vel at mærke, så du flygter fra faren. Og det er jo en ganske god det er en ganske god egenskab at have for det underbevidste sind. Men der er bare den lille uheldige hage ved det, at hvis den engang har fået fat i en forkert opfattelse, altså noget, som du senere vil opfatte som forkert, for eksempel at sådan en lille edderkop godt kan være farlig, det er den jo ikke for voksne mennesker. Men det kan du godt sige til dig selv med dit bevidste sind. Den er ikke spor farlig. Men det stoler underbevidstheden ikke på. Fordi den allerede en gang for meget, meget længe siden har indprogrammeret den opfattelse, at edderkopper var farlige. Måske har underbevidstheden taget et snapshot, sådan en lille billede, dengang mor hun blev ellevild og råbte og skreg og hylede og stillede sig op på stolen, fordi der var en edderkop nede på gulvet. Så er det, at du som barn jo ikke har det fjerneste anelse om, hvad en edderkop er. Men underbevidstheden tager simpelthen et snapshot og siger, at denne her hændelse, den er bare farlig. Og det husker den så hele livet igennem. Og hver eneste gang, du har været ude for en edderkop, og der er nogen, der har sagt, hvad? Så har du så lagt denne her oplysning, eller din underbevidsthed har lagt den her oplysning oven på den gamle. Den passede nemlig med den antagelse, den havde oprindeligt, så er edderkoppen bare cementeret som værende farlig. Og det er det, der trigger os, det er det, der besværer os i vores voksne. Vi kan ikke lave om så let på de her antagelser og de her billeder, som underbevidstheden har, og som underbevidstheden styrer os med. Men vi har et middel, og det hedder hypnose, og det skal jeg komme tilbage til om lidt øjeblik. Ja, hypnose. Hvad er det, der gør, at det virker så godt? Hvorfor virker det så godt med hypnose i modsætning til samtaleterapi og medicin og alt sådan noget? Medicin, det sløver kun vores sanser og vores følelser, og vi får aldrig rigtig bugt med det. Lad nu den ligge. Men det, der faktisk sker i det underbevidste, som jeg forklarede for et øjeblik siden, i det underbevidste sind ligger alle de her indprogrammerede oplevelser fra tidligere. Underbevidstheden er meget, meget konservativ. Den lader sig ikke forandre. Med mindre, den kan påvirkes til det. Og det kan bevidstheden nogle gange. Bevidstheden kan nogle gange gentage en sandhed, således at underbevidstheden sidst tror på det. Der var det her med julemanden, ikke? Den troede underbevidstheden også en gang på, men så blev det så gentaget, der er ikke noget, der hedder julemand. Og så til sidst, så tror underbevidstheden sig på, jamen okay, så findes julemanden ikke. Men bevidstheden har desværre en begrænsning. Bevidstheden har en kapacitetsbegrænsning. Den kan kun rumme cirka 7-9 eller 5-9 oplysninger ad gangen og holde sig koncentreret om det. Mere kan den ikke klare. Det vil sige, hvis du engang har sagt, nu skal jeg holde op med at ryge, så er det som om, at den oplysning, den kan godt ligge i din bevidsthed et vist stykke tid. Men efterhånden, som hverdagen tager over, og alt muligt andet kommer ind i den, så er det som om, at den forsvinder ud. Det er lige fuldstændig som en bogreol. Den kan kun indeholde 5-9 bøger. Når du kommer en ekstra bog ind, så ryger den en af de sidste ud, den du ikke skal bruge, og så glemmer det, og så tager underbevidstheden over. Det vil sige, underbevidstheden, som jo godt klar over, at du ryger, den siger, du er der stadigvæk ryger, og se så for fat i den pakke smøger, du efterlod der på natbordet, eller nede i containeren, eller hvor du nu har gemt den sidste, og du smed hele pakken ud. Nå. Så den har altså en kapacitetsbegrænsning, bevidstheden, så derfor må vi gå ned og forstyrre underbevidstheden på en helt anden måde. Imellem bevidstheden og underbevidstheden ligger et såkaldt filter, en lille kritisk sans, som forhindrer alle ting, der ikke stemmer overens med det underbevidstheden kender i forvejen. Alle de ting,
de får ikke lov til at passere. Kun det, som underbevidstheden ved i forvejen, altså accept af, hvem du er, hvad du gør osv., det får lov til at passere. For at sende den her lille kritiske faktor på en slags pause, så kan vi gøre bevidstheden så passiv, det bor nemlig op i bevidstheden så passiv, at den kritiske sans sover, og vi får lov til at plante nogle forslag ned i underbevidstheden. Underbevidstheden vil så ikke sætte spørgsmålstegn ved de her forslag, men direkte tage den som værende sandhed. Og vupti, så er overbevisningen om, at en edderkop er farlig, erstattet med overbevisningen om, at edderkopper ikke kan gøre et voksent dansk menneske noget, når vi tager i hvert fald her i Danmark eller i Norden. Se, så vi skal have en måde, hvor vi stiller skarpt på underbevidsthedens opfatte evne. Og det gør vi under hypnosen. Se, der er stadigvæk en lille rest af en kritisk sans, fordi det er jo ikke alle forslag, jeg kan fodre ned, eller en hypnotisør kan fodre ned i underbevidstheden. Der er stadigvæk et filter. Det er ikke sådan, man sætter alt på pause. Der er et filter, men for at det skal kunne omgås, så skal man med sin bevidsthed tænke, eller have den indstilling, at man synes om forslaget, og man er sikker på, at det virker. Hvis man har bare den mindste smule tvivl eller modstand mod et forslag, om for eksempel at slappe af og lukke øjnene, jamen så vil det ikke virke. Så får forslaget ikke lov til at fæstne sig, så får alle de efterfølgende forslag ikke lov til at fæstne sig. Det er derfor, det er vigtigt med tryghed, som jeg startede med at sige. Det er derfor, det er vigtigt, at du har den tryghed. Du har den overbevisning om, at de forslag, der kommer, de vil virke, og du godt kan lide dem. Så får de lov til at passere. Ellers så gør de ikke. Og det, jeg så skal komme frem til nu, det er noget omkring de myter og overtro og historier, der cirkulerer omkring hypnose. Og det vil jeg komme tilbage til om et lille øjeblik. Godt. Så jeg har altså fortalt dig noget om sindets opbygning. Jeg har fortalt noget om det bevidste sind, hvor vi er lige nu, sanserne og talen og høreren og alt det der. Og jeg har fortalt dig om det underbevidste sind, der hvor hele vores liv ligger opsummeret, indspillet på harddisken lige siden vi blev født. Alle vores antagelser og hele vores model af verden ligger dernede. Alle vores vaner ligger dernede. Og jeg fortalte også om det ubevidste sind, det der styrer vores reflekser, immunforsvar osv. Så den her kritiske sans, som ligger og sammenligner hele tiden. Man kunne også godt sammenligne det med en dørvogter. Du ved, en dørvogter på et diskotek. Sådan en dørvogter, der står hver eneste aften og sikrer, at dem, der kommer hen i køen, kommer langsomt hen i køen, at de er det rigtige klientel. At de passer med dem, der er der inde i forvejen. Fordi hvis de ikke passer, så opstår der gnidninger, og så skal de gå væk igen. Afsted med dem. Så dørvogteren sikrer altså, at alle de forslag, der kommer, de faktisk stemmer overens med det. Som et forslag om, at edderkopper ikke er farlige, det vil blive afvist med det samme, fordi det stemmer ikke overens med det, der ligger derinde i forvejen. Men dørvogteren kan vi altså sende på pause under hypnose. Og hvordan kommer det så til at foregå? Ja, det kommer til at foregå på den måde, at efter en snak, hvor vi lige klarlægger problemet, hvad det er, du egentlig kommer for, og vil have ændret i dine tanker og følelser og adfærd, så er det en ren og skær afslapning. Du kommer ned i et meget, meget afslappet tilstand af afslapning, fordi først når bevidstheden er slappet af, så har underbevidstheden klar. Det er ligesom en vippe. Kan du forestille dig sådan en vippe? Hvis bevidstheden er meget aktiv, jamen så er underbevidstheden inaktiv, og hvis bevidstheden er inaktiv, jamen så er underbevidstheden aktiv. Og så får vi lov til at komme ind til underbevidstheden. Først i det øjeblik, så er der bid nede i underbevidstheden. Så det er en afslappet, det er en fokuseret afslapning i behagelig atmosfære, om man så må sige. Så er der så nogen, der spørger, jamen, sover man, eller er man vågen, eller hvad er det? Og så siger man, ja, jeg er inde i verden, eller det er ikke den slags søvn, som du normalt har om natten, når du ligger og sover. Og det er heller ikke den vågne tilstand, som du er i lige nu. Det er sådan en mellemstadie. Det er næsten det samme, som du tit har oplevet. Du ligger om aftenen og er lige ved at falde i søvn. Du kan stadigvæk registrere, hvad der sker i lokalet. Du kan stadigvæk høre alt.
Men du er i en tilstand af meget modtagelighed. Og når du siger meget modtagelighed, så kunne jeg godt få lyst til at fortælle dig, at faktisk en af de situationer, hvor du er allermest modtagelig over for hypnose, det er, hvis du sidder for længe op og ser fjernsyn, og der er reklamer. Hvis du ser de reklamer, der hvor du lige er ved at lukke øjnene, og du er i den her meget modtagelige situation, eller tilstand, din kritiske sans, den er på pause, den er gået i seng og sover, men du registrerer stadigvæk, underbevidstheden suger alt det ind og tager alt det for givet. Det vil sige, det er både vaskepulver, det er hårplejemidler, og det er alt muligt, der bare ryger ind som værende sandheder. Så der er du faktisk rigtig, rigtig, rigtig modtagelig over for hypnose. Men det var et lille sidespring. Jo, det er ikke søvn, det er heller ikke vågen tilstand. Men vores danske sprog er en lille smule fattig. Så hvis jeg siger til dig, giver dig kommandoen sov, så er det altså ikke den samme søvn, som du ligger og skal til at bringe dig selv i om aftenen, når du går i seng for at sove. Det er den her afslappede tilstand, fuldstændig lukket ned fra alt. Alle muskler, al tankevirksomhed, alle følelser bliver bare skruet ned på standby, om man så må sige. For det er egentlig standby. Du vil stadigvæk kunne reagere på, hvis der sker noget uforudset, noget der er farligt for dig, så vil du bringe dig selv op igen, ud af hypnosen, lige med det samme, og så reagere fuldstændig på samme måde, som du ville gøre i normal bevidst tilstand. Også det, at hvis jeg for eksempel skulle falde i søvn, eller der skulle ske mig noget, mens du er under hypnose, jamen så vil der ske det, at enten så sidder du og undrer dig over, at det var der utrolig lang tid, han holder pause, og så efterhånden, så vil du vågne op og komme ud af hypnosen. Eller også så vil der ske det, at du vil bare finde det rigtig, rigtig behageligt, og så vil du falde i søvn og sove. Så det er altså det eneste. Man kan ikke blive fastholdt i en hypnotisk trance. Det er umuligt. Men altså vores sprog er sådan, at vi siger, at komme ind i hypnose og vågne af hypnosen, ind og ud af hypnosen, i stedet for at sove og vågne. Men sådan er der så meget. Og så er der jo også mange, der tror, at man kan få folk til at gøre alt muligt, hoppe rundt som høns og sige som en hane, og hvad det nu er, du måske har set på fjernsyn. Det er underholdningshypnose, det har intet at gøre med terapeutisk hypnose. Det er ikke det, som det går på. Hvis vi laver en kontrakt om, for eksempel hvis det går på rygning eller edderkopper, eller hvad det nu gør, hvis jeg nævner noget som helst andet, du skal sige som en høne, så vil du sandsynligvis undre dig en hel del, og så vil du, hvis det er der meget imod, komme ud af hypnosen fuldstændig, som du ville gøre, hvis du vågnede om morgenen. Og endnu en misforståelse er selvfølgelig, at man ikke kan aflure nogle pinkoder, man kan ikke få hemmeligheder ud af det, som ikke du er villig til at opgive til mig på forhånd. Hvis vi har den her kontrakt, at det er edderkopper, vi går efter, så er det kun det drejer sig om. Hvis jeg prøver at nævne en pinkode, så vil du straks kunne afvise forslaget og sige, at det var ikke det, kontrakten gik på, og så vil du så enten komme ud af hypnosen, eller bare falde i søvn og fortsætte med afslapningen. Så det er ikke det, der kommer til at ske. Men det var så lidt omkring, hvad hypnose er, vores forskellige sind, hvordan du skal modtage de forslag, som jeg giver, det vil sige, at du skal modtage dem med et åbent sind og være sikker på, at de virker. Og du skal også være sikker på, at du kommer ud af hypnosen igen. Du kan ikke blive fastholdt i hypnosen. Man siger faktisk, at al hypnose er selvhypnose. Og hvad vil det så sige? Jamen det vil faktisk sige, at jeg kan vejlede dig, jeg kan guide dig. Jeg kan nævne de ting, du skal gøre, men det er dig selv, der skal gøre dem. Det er dig selv, der skal lukke dine øjne. Det er dig selv, der skal slappe af. Det er dig selv, der skal gøre alle de ting og antage, at det, jeg siger, er rigtigt. Og gør du ikke det, så virker det ikke. Altså, jeg kan ikke tvinge noget i dig. Jeg har ikke sådan en pille, jeg kan give dig, og så kan du straks en hel masse, som du ikke kunne, da du kom. Det er ikke sådan, det virker. Det er os to sammen, der sammen skal løse det problem, eller det ønske, du måtte have om at blive bedre til noget, eller komme af med en af dine uhensigtsmæssige handlemåder, tanker og følelser. Ja, det var så lidt om, hvorfor hypnose virker, hvorfor det virker så godt. Det var lidt om sindets virkemåde,
Det er opdelt i de 3 sind. Det var lidt om underbevidsthedens holden fast på gamle vaner og antagelser, og om hvordan vi kan omgå den kritiske sans, så du får adgang til at ændre det du gerne vil ændre. Og det var også lidt om de misforståelser og den frygt, der mange gange huserer omkring hypnose. Alle de antagelser, alle de forkerte misforståelser, der har været rundt omkring, og stadigvæk er, til hvad man kan under hypnose, og om det er farligt eller ikke farligt, hvad der kan ske. Se, skulle du nu få lyst til at høre mere, eller virkelig komme i gang med en behandling af de problemer, du måtte rende rundt med, som vi alle render rundt med, så tag og giv mig en ring, eller skriv. Du kan ringe på 29 70 18 20, 29 70 18 20, det står lige her, der. Eller du kan skrive til bjarne.schubert@mail.dk, bjarne.schubert@mail.dk. Og så håber jeg, at vi ses, fordi sammen kan vi altså løse dit problem, eller dine problemer, og så lad os bare komme i gang. Hej så længe. Og forresten fik jeg lige sagt, at du skal selvfølgelig gå ind på min hjemmeside, frederiksberghypnose.dk, og læse alle de klienthistorier, alt det er. Der står også noget med priser, der står telefonnummer igen, og hvordan du gør, og hvordan det foregår. Så jeg håber, vi snart ses. Hej så længe.